Dyr er en vigtig del af vores liv. De giver os glæde, selskab og en del af vores fælles ansvar. Derfor har vi dyrepolitiet. De knokler hver dag for at redde så mange dyreliv som muligt. Men desværre er der ikke nok, der tager ansvar. Alt for mange dyr bliver mishandlet, selvom dyrepolitiet gør alt i deres magt for at redde så mange dyr, som de overhovedet kan. Dyrepolitiet viser omsorg. De redder dyr og sikrer, at dyrevelfærdsloven bliver overholdt. Men lige nu er der kun 41 fuldtidsansatte hos dyrepolitiet i hele landet. Det er ikke nok. Når dyrepolitiet ikke har ressourcerne, lider dyrene. Mishandling bliver ikke taget alvorligt nok, og mange dyr får ikke den hjælp, de har brug for. Derfor har vi brug for dig. Bliv en del af dyrepolitiet og hjælp dyrene med at få et bedre liv. Støt vores kampagne for at gøre dyrepolitiet til en højere prioritet i Danmark. Sammen kan vi sikre, at alle dyr får den beskyttelse, de fortjener.